hænderne i vejret. Hvem elsker sommeren? Ja, juhu! Bumselibum! Bumselibum? Det siger man. Sommeren er her, og uanset hvordan du gerne vil tilbringe den, med at lege, surfe, blive jagtet af en zebra, svømme i penge, eller bare slappe af. Tid til lur. Så giver Disney Channel dig omgående solskin og fantastiske serier, såsom Harley i midten, Bunked, Jessie og Labrats. Så find bogstaveligt talt alt dit strandudstyr frem og gør dig klar til en skoldhed sommer med de hotteste specialafsnit, dobbeltafsnit og den svedigste underholdning på Disney Channel. Er der nogen, der svarer den telefon der? Det har vi. Kan du huske zebraen? Den kommer tilbage. Seriøst? Oh, ja.